God eftermiddag til alle sammen. Velkommen til vores webinar om, hvordan man tiltrækker de unge talenter til ens klinik. Vi har glædet os rigtig meget til, at vi skal dele vores viden med jer her de næste 29 minutter. Og det gør jeg, Niels Kirkeby, sammen med min partner Jens Røbe. Vi har arbejdet som konsulenter gennem en lang periode, konsulenter for tandklinikker gennem PTO. Vi har gennem vores arbejde med tandklinikker set, hvordan at HR kan være udfordrende. Det kan være tidskrævende for jer som klinikejere. Men også hvordan, at hvis man gør det på den rigtige måde, arbejder med HR på den rigtige måde, så kan man faktisk gøre en kæmpe forskel. Så i dag, der skal vi fokusere på fremtidens medarbejdere. Det er de unge tandplejere, de unge klinikassistenter, de nyuddannede tandlæger. Det er dem, I skal bygge videre på derude. Så hvem er de? Hvad søger de? Og hvordan får I fat i dem? Det er det, vi skal tale om i dag. I er meget velkomne til at stille spørgsmål i chatten under webinaret, og så efter vi er færdige, så vil vi besvare dem. Når jeg er ude og møder klinikejere, så er der jo ingen tvivl om, at jeg ser, at de brænder for deres fag. Men jeg ser også en stigende frustration over de HR-opgaver, som der ligger ved dem. Er det noget, du kan uddybe lidt omkring? Det kan du tro. Det er det i hvert fald. Jeg ved, og vi ved, at der er mange af jer som klinikejere, som ser HR som lidt en byrde. Og hvorfor gør I det? Jamen, det gør I, fordi at jeres medarbejdere, de kommer og de går. De bliver syge. De har barnsyg derhjemme. De går på barsel. Så skifter de job, fordi de får et bedre tilbud et andet sted. Og hver gang, så skal I ligesom bruge tid og ressourcer på at lære dem op. Finde nogle nye, finde vikarer, og i øvrigt gå og håbe på, at de bliver hos jer. Så det gør, at I ikke synes, I har tiden til HR, og de opgaver, der ligger i HR, dem skubber I måske over til en klinikassistent, en af jeres kollegaer. Men vi kan se og ved, at det løser jo ikke problemet, fordi det vigtige spørgsmål, det er egentlig, hvis nu der er en måde, I kører jeres ting på klinikken på med jeres medarbejdere, som ikke rigtig virker, er det så rigtigt at blive ved? Så hvad nu, hvis de medarbejdere, I søger og leder efter, vil have noget helt andet, end I tilbyder? Det er det, vi gerne vil kigge nærmere på nu. Det virker lidt som om, at de nye generationer, som der kommer ud på arbejdsmarkedet nu, de har en markant anderledes tilgang til tingene. Hvordan man skal tale til dem, hvordan de skal behandles, hvordan de gerne vil udvikle sig. Er det også din oplevelse? Ja, det er det, Jens. Man kan sige, at det er jo egentlig lidt vildt, at man på en klinik kan have op til 4 forskellige generationer. I hvert fald 3. Og hvad er det for 4 generationer? Ja, det er jo de helt unge generation Z, så er det dem, vi kalder generation Y, millennials. Og så er det generation X, som er sådan nogle som os, og så er der boomers, som er lidt ældre end os. Så det er en ordentlig flok. Dem, som vi vil sætte fokus på her i dag, og jeg vil snakke mest om, det er dem, jeg kalder fremtidens medarbejdere. Så det er de helt unge, det er den her generation Z. Og de er jo født et sted mellem 1997 og 2012. Så de yngste af dem er ikke mere end 14, men mange af dem er mellem 20 og 27 år. Og det er jo lige præcis der, hvor de skal ud og have deres job. Første eller andet job. Så jeres nyuddannede tandplejere, klinikassistenter og tandlæger, det er dem. Og så kan man sige, at vi ved, at gennemsnitsalderen for en klinikejer er midt 50'erne. Så det er klart, at der kan være nogle udfordringer i at helt forstå, hvordan en 20, 23, 24, 25-årig egentlig gerne vil have tingene. Hvad ligger der i det, når du siger, at det kan være svært at få en dialog i gang mellem de 2 generationer? Der ligger jo det, at der nærmest er sådan lidt en kløft, så man kan sige, det man som lad os sige, midt 50-årige eller deromkring mener er den rigtige måde at være leder på, og organisere tingene, og de muligheder, man synes, man giver medarbejderne, det er måske noget andet end det, som sådan et ungt menneske rent faktisk efterspørger. Så derfor så kunne jeg godt lige tænke mig at bare give et par få ord mere omkring de her generation Z, og sådan set også de yngste af de der millennials. Der er noget, jeg synes, I skal forstå.
Og det er, at de er jo digitalt indfødte. Det vil sige, at de har aldrig oplevet andet, end at alt kunne findes på et splitsekund via deres telefon, og selvfølgelig derigennem også deres sociale medier. Så de er vant til, at det hele er inden for rækkevidde på et splitsekund. Og de er vant til at få svar meget hurtigt, og de er vant til at være i kontakt med andre hele tiden. De er også vokset op under noget finanskrise, noget klimakrise, en pandemi har de oplevet Trump, og gør det nu. Og det gør også, at de har set, at der er ikke noget, der er sikkert. Det er usikkert der, hvor jeg er, så jeg har brug for sikkerhed. Og det påvirker dem helt klart, når de søger en arbejdsplads. Men hvordan vil jeg så som generation X boomer, hvordan vil jeg så opleve det? Jamen, du vil jo opleve det ved, at de her helt unge, de er krævende, at de ikke er ligesom taknemmelige, at de måske tager din tid for meget tidskrævende, at de ovenikøbet er lidt urimelige. Og hvorfor gør de det? Altså, de får jo lov til at lave det her arbejde her, og vi har det sådan og sådan, og der er god frokost og så videre, ikke? Og god løn, ikke mindst også, ikke? Så det gør nok, at man vil synes, det var lidt urimeligt, og det er svært at forstå. Ja, det er vel også svært som klinikejer ligesom ikke komme til at udtrykke i en eller anden form for, skal vi sige i hvert fald, sætte lidt spørgsmål, hvad er det, der sker? Man kunne nok sige, at man bliver sådan også lidt frustreret måske, og kan blive lidt irriteret, og det er der ingen tvivl om, at det vil de hurtigt opdage og lægge mærke til. Men nu står jeg jo i den situation også som klinikejer, at jeg har jo behov for den her arbejdskraft, så derfor er det jo også vigtigt for mig som klinikejer at gøre mig attraktiv over for den her gruppe her. Og jeg ved ikke, om du har nogle råd, nogle idéer, tanker omkring det, hvordan jeg kan gøre min klinik, kan man sige, lidt lækker over for den generation. Jamen, det har jeg. Det har jeg bestemt. Man kan sige, at det helt sådan overordnet for dem, det er, at de vil gerne have mening og formål med det, de laver. Og det kan man sige, lyder måske sådan lidt fluffy og lidt stort, men de vil gerne vide, at det arbejde, som de udfører, at det rent faktisk gør en forskel. Og det drejer sig altså ikke kun om løn. Altså det er vigtigt. De vil gerne vide, at den klinik, de arbejder på, der gør de som sagt en forskel. Men hvad er det, klinikken står for? Hvad er det for nogle visioner og ønsker, som I har som klinikejer med klinikken? Og det vil de gerne tage del i. De vil gerne forstå det, hvad det er. Det er vigtigt, så får de ligesom en mening og et formål med, at de går på arbejde. Og det er mere end, at det er spændende at passe folks tænder og sikre sig, at folk får en god oplevelse og en god patientoplevelse osv. De vil også gerne have, at man prøver at forstå de forventninger, de så har til dem, så man tager en eller anden forventningsafstemning med dem. Endvidere så har de også ønsket om en balance i livet. De har nok set, hvordan at deres forældre har drønet rundt og haft meget travlt og lavet mange ting. Og de også ved godt, at arbejde er vigtigt, men de har det sandelig også sådan, at det er ikke alt. Fleksibilitet er noget, man vil gerne vil have. Det er en forventning. Det er ikke et gode, så det er ikke sådan, du skal være glad for, at du kan gå lidt tidligere i dag. Det er simpelthen en forventning fra deres side. Om det så, I synes, det er urimeligt eller rimeligt, men det er det. Der er også noget andet, de forventer, og det er, at de gerne vil lære. Det er udvikling. De er i udvikling. De er jo igennem det her, de sociale medier og snak med andre, så ser de jo sådan set udvikling hele tiden. De har hele tiden set ting at flytte sig, og de vil også gerne flytte sig. De vil gerne vokse og ser ind i fremtiden. Skal jeg så forstå det lidt sådan, som fordi man kan sige, den generation, som vi tilhører, vi bliver jo tiltrukket af i hvert fald. Har været af jobs, hvor man ligesom får defineret sine rammer, hvor man så har frihed til selv at påvirke og fylde rammen ud. Og ud fra det, du siger, så forstår jeg, at de nye generationer, det er ikke lige den måde, de skal takles. De vil gerne have en ramme, men de vil også gerne have at vide, hvad skal der ske inden for rammen. Er det rigtigt forstået? Det er rigtigt, fordi det gør, at de nemmere ligesom kan forholde sig til, at det er det her, jeg skal, og det er det, der er det er forventningen til mig. Altså det der gør, at jeg bliver en succes? Yes, at jeg bliver en succes, og det er det, som jeg skal levere ind, og
så kan jeg fortælle, hvad jeg gerne vil have, men jeg ved, hvad det er for nogle rammer, det er i. Også at inden for de rammer, at jeg får en rigtig god feedback. De vil ikke vente på en årlig mus-samtale. Det er faktisk lidt outdated med den der mus-samtale. Mus-samtale er outdated? Ja, det er lidt. Altså det er hyppige samtaler med jer som klinikejere, eller hvis de har en anden direkte chef, hvis de har en større klinik. Og det er feedback på, hvordan de klarer sig. De vil gerne snakke med jer. Så månedlige check-ins, 10 minutter, kvarter, det vil de have. Og igen, tænk på, at de er vant til at have dialog frekvent med mange forskellige mennesker i deres verden med medier. Og det er de også på arbejdspladsen. Er det man kan sige, at i mange familier, eller der har man jo det begreb, der hedder et familiedemokratiet, at det er det, de sådan ligesom har med sig, at man er en del af noget, og man har lov til at have en holdning, og man er med til at tage beslutningerne. At det, man ligesom ser, det her familiedemokrati, at Zoomer tager med på job. Ja, det kan man sige. De vil gerne, de er vant til at være med til at bestemme. Det er ikke sådan, at de vil bestemme over, hvad der overordnet sker på klinikken, men det er omkring det, de selv laver. Okay. Der skal man give dem muligheden for at kunne være med til at planlægge tingene og bestemme tingene. Og lige tilbage til det med at have de her check-ins med dem, eller små statuser med dem indimellem. Ikke? Og der er det jo vigtigt at sætte fokus på over for dem. Hvad er det, der motiverer dig? Hvordan kan jeg hjælpe dig med, at der kommer mere af det i dit arbejde, som jer som ledere? Spørg også, hvad har du brug for mig? Hvordan kan jeg hjælpe dig med at lykkes bedre? Det lyder måske sådan lidt langhåret, at I skal stille de spørgsmål, men det er simpelthen spørgsmål, som er noget, som de her unge mennesker, de kan forholde sig til, fordi de kan sagtens forklare jer, hvad det er, de gerne vil have. Det er ikke mærkeligt for dem. Det kan også være, der er nogle ting, I føler, som de gerne vil have, I skal vide om dem, sådan så at jeres relation kan blive bedre. De har bestemt ikke noget mod at fortælle noget om dem selv. Og så var der det med deres udvikling, så måske føler de, at de har noget talent, som du ikke har set som klinikejer. Men så kan man jo spørge dem, er der noget ved dig, som jeg ikke rigtig har opdaget endnu, som du synes, du er rigtig god til? Det lyder meget på mig som om, at det er ikke så meget teknik og de flotte klinikker, de køber ind på. De køber faktisk ind på en hverdag. De køber ind på en hverdag, og de køber ind på de mennesker, der er på klinikken. Okay. Og den leder, de har. Og det er jo det, der er vigtigt her. Det er jo også ledelse. Så HR, kan man sige, der ligger også ledelse under. Ikke? Og som leder, så er det også vigtigt ved at sige her, at man er autentisk. Det vil sige, at hvis I lover dem nogle ting og gør det ene eller andet, og I ikke holder det, altså vær ærlige. Vær ærlige om, hvem I er, og hvad arbejdspladsen er. De skal ligesom kunne mærke, at det her, det er ægte. Men hvordan kommer man så i gang med det her? Har du nogle gode, konkrete råd til, hvordan man kan få sådan en proces skubbet i gang, og så blive succesfuld? Ja, det har jeg, og jeg vil faktisk gerne lige starte med et godt eksempel, konkret eksempel her. Så jeg arbejdede med en klinikejer, lad os kalde hende Marianne. Og Marianne, hun havde et problem. Hun ansatte nye tandplejere, men de sagde op efter 6-9 måneder, og hun kunne simpelthen ikke forstå, hvorfor. Så var der en, der viskede hende i øret, prøv lige, og næste gang der er en, der siger op og tage det, der hedder en exit-samtale. Og det gjorde hun. Og så fandt hun ud af, at denne her unge medarbejder, grunden til, at vedkommende sagde op, væsentligste grund var, at vedkommende følte sig usynlig. De fik aldrig feedback fra hende. De vidste ikke, om de gjorde det godt. Fra lederen, ja, fra klinikeren Marianne. Om de gjorde det godt eller skidt. Og Marianne, hun tænkte, jamen altså, hvis der er et problem, så siger jeg det jo. Men de unge, de opfattede det som tavshed, og dermed egentlig ligegyldighed med det, de gik og lavede. Og her ser vi jo lidt forskellen også i generationerne, hvordan man opfatter tingene. Men det Marianne så gjorde, det var, at hun ændrede sin tilgang til det. Så hun igangsatte et ugenligt 10 minutters check-in med hendes ansatte. Og bare lige kort, hvordan går det? Er der noget, vi kan forbedre? Er der noget, du vil have? Noget, jeg ønsker osv.? Og det resultat, hun fik ud af det, det var, at den senest nyansatte tandplejer, hun er der stadig på klinikken 2 år efter.
Og hun har faktisk også henvist en tidligere studiekammerat til klinikken, som så er blevet ansat. Og man kan sige, at det koster Marianne 10 minutter om ugen, og det sparer hende for en masse rekruttering, og det giver hende en mere tilfreds medarbejder. Så når du siger de her 10 minutter, så er det ikke, at man sætter sig ned og agenda. Det er mere, skal vi sige, en form for check-in på, er vi på rette vej, og er der noget, jeg kan gøre, er der noget, som vi skal vende. Så det er mere det er altså ikke en eller anden, skal vi sige, endnu stor HR-ting. Nej, det er ikke en meget formel ting, og det er ikke noget, det er noget, der er nemt, og det er noget, der kan gøres, når der lige er 10 minutter. Men man skal også passe på, at man ikke glemmer, når lige pludselig så er der gået 3 eller 4 måneder, og I ikke har talt sammen. Og det er klinikeren, det er jer som ledere, der skal huske at gøre det. Men lad os komme lidt videre og sige, det var et konkret eksempel, og du spurgte om, Jens, men hvordan får man så fat i dem? Mm-hmm. Og der vil jeg prøve at se, om jeg kan give nogle råd her til, hvordan man gør det, når I er i markedet for at skulle ansætte en ny klinikassistent, eller tandplejer, eller tandlæge. Og det første, jeg vil sige til jer, det er, at I skal bruge jeres medarbejderes netværk. Alle kender nogen, kender mange. Og statistik viser helt klart, at kandidater, der er blevet henvist af en nuværende medarbejder, de bliver der længere, og de leverer faktisk også bedre. Men I skal også huske, at I skal jo ligesom gøre jer lidt fortjent til jeres medarbejderes netværk. Og hvordan gør I det? Det gør I jo ved, at I har en super god og fed klinik, som jeres medarbejdere rigtig gerne vil anbefale. Det vil sige, at I har en klinik, hvor jeres medarbejdere er glade, hvor I har gjort nogle af de ting, vi lige har talt om her før. Så kan jeres medarbejdere godt finde ud af at gå ud og anbefale jer. Og de kender jer, de kender selvfølgelig den kandidat, de måske har i tankerne, og de ved, om der er et match. Det I kan gøre for at incentivere det lidt, det er at overveje en bonusordning. Så hvis jeres medarbejder henviser en kandidat, og vedkommende bliver ansat, og kommer igennem prøveperioden, så får man en bonus. Og det motiverer, og det virker. Må jeg spørge her, fordi når du siger bonus, er det bonus i bred forstand, eller er det kroner og øre, er det udvikling, er det jeg vil sige, det kan være de forskellige af det, du nævner der. Så fordi for nogen, og der skal I jo igen sige, hvem er det, vi har med at gøre? Kender jeg det her menneske godt? Det kan godt være en økonomisk bonus. Det kan også være en oplevelsesbonus. Det kan også være noget uddannelse, noget ekstra uddannelse, som I egentlig ikke rigtig havde planlagt. Fordi måske var budgettet der ikke til det, men det vil vi gerne give dig. Så det kan være forskelligt. Så det kan også være sådan noget, kan vi sige, at man gør det med sit team, sin gruppe, sine kolleger, at nu har Henrik skaffede en ekstra en ny medarbejder til os, så det fejrer vi alle sammen. Kunne bonusen godt det kunne det også være, sådan ja. noget? Det kunne det også være, ja. Ja, udover at bruge jeres netværk, så skal I også være, hvor de er, og det er sociale medier. I kan være helt sikre på, at før en kandidat søger et job, når de har set en annonce eller et opslag, så tjekker de jeres sociale medier. Og når du siger jeres, er det ejernes? Eller? Det er klinikkens sociale medier. Okay. Så om man har en Facebook-side, Instagram, TikTok, LinkedIn, det tjekker de. Den anden del af sociale medier er jo at bruge det aktivt til at rekruttere ind, det vil sige bruge for eksempel en platform som LinkedIn til at lægge annonce på. Det kan man også gøre på Instagram og på TikTok også. Det er selvfølgelig lidt forskellige måder, man gør det på, men det er derude, at man kan tiltrække talenter, og de er der. Så jeres engagement, det er vigtigt for, at I kommer i kontakt med dem derude, og det gælder både dem, som er aktivt søgende, men der er også masser, der er passivt søgende. Der er faktisk rigtig, rigtig mange, som hvis man spørger dem, så siger de nej, jeg søger ikke, men hvis det rigtige lige skulle dukke op noget, der var interessant, så kunne jeg da godt være interesseret. Det, der er vigtigt, det er, at bruge de sociale medier, det er ikke sådan noget, man lige gør en gang imellem. Det er noget, der skal være planlagt, og I skal blive ved med at gøre det. I skal have nogen på jeres klinik, medarbejdere jer selv, som også synes, at det her det er
det egentlig er meget sjovt, og det er spændende. Og det er en del af arbejdet med faktisk at have en arbejdsplads og gøre jer attraktive. Og de her... Må jeg spørge om en ting der, fordi at, jeg mener, at kunne huske en gang, du fortalte mig om, at du havde besøgt en klinik, hvor faktisk klinikledelsen havde lagt, skal vi sige, det der med at være synlig på de sociale medier ud til en medarbejder. Det er rigtigt. Det er der faktisk mange eksempler på efterhånden, at der er en eller to, måske ovenkøbet 3 af medarbejderne på klinikken, som ligesom står for de sociale medier, klinikkens sociale medier, og fordi de synes, at det er sjovt, og fordi de typisk er yngre, så også ved, hvordan man arbejder med de medier. Bedre end måske klinikejerne i gennemsnit gør. Så det kunne faktisk godt være noget, der kunne være attraktivt i et stillingsopslag for en generation Z, at der var... Ja, det kunne det være. Det kunne være attraktivt op som i en ansættelse, så sige, det hører også med i jobbet, men det kan jo også være noget af det, som vi talte om før, at de gerne vil have udvikling. Og det vil sige, at I finder ud af, når I har fået dem ansat, og det er en dygtig tandplejer eller en dygtig klinikassistent, men faktisk så har de også en stor interesse for sociale medier og kommunikere der, og det finder I ud af ved, at I taler med dem løbende, som vi snakkede om før. Og så kunne det være en ekstra ting, de får i deres job, og som gør dem ekstra tilfredse og udvikler dem. Men det er vigtigt, at på jeres egne sociale medier, at de her unge generation Z'ere, de ser ligesom, hvad laver I på klinikken, hvordan er stemningen, altså får en fornemmelse af det. Så hvordan har man det som medarbejder, hvordan bliver der taget hånd om medarbejdere? Jeg vil strække mig så langt til at sige, at det er faktisk sådan, at man særligt på Instagram, TikTok, kan I vise lidt i jeres kultur, så hvordan kan man føle klinikken derinde, kan man få en fornemmelse, hvordan er hverdagen på klinikken. Og det gør man jo rigtig meget ved at lade jeres medarbejdere fortælle nogle historier om, hvad der sker, hvad I gør, hvad I laver osv. I tænker, I kan sidde derude og have det sådan lidt, at det er nu også rigtigt, og skal vi det? Men det er det faktisk. Det er det, der gør, at I viser, hvordan det er at arbejde hos jer. Det er lidt, som vi også snakker om tidligere, at de køber ind på en hverdag. Ja, og de køber ind på den hverdag, vi har på vores klinik her. Det synes vi ser fedt ud. I har, de fleste af jer, alle sammen, har jeres klinikker en hjemmeside, og hvis man går ind på den hjemmeside, så hvad ser man så? Åbningstider og behandlinger og priser og så videre. Der er som regel også en side, hvor man kan se, hvem I sådan er, men det er måske typisk et billede og et navn. Der er ingen tvivl om, at de unge de besøger også jeres hjemmesider. Så brug også dem til at vise, hvem I er, og lidt mere end bare et billede og et navn. Så præsenterer I også der. Hvad kunne det være? Jamen det kunne jo være, at de medarbejdere, I har, de lige fortæller en lille smule. Det kunne være under et billede, eller det kunne også være på en lille video, hvad det er, de brænder for, om hvorfor de har været på den her klinik i så lang tid, og om hvordan de måske har haft en karriere der og så videre, så man får lidt nogle udtalelser fra medarbejderne. Og det skaber altså noget troværdighed. Jeg sidder jo og tænker på, kan det ikke godt være lidt en udfordring for en klinikejer, boomer, generation X, med det her præsentation, at man faktisk kan sidde med en fornemmelse som klinikejer, at det er lidt poppet? Jo, men der må man så sige, at de yngre generationer, det er ikke poppet for dem. Det er helt naturligt at for eksempel lægge video op af dem selv, sidde og fortælle noget, have en dialog på den måde. Det er helt naturligt. Det er naturligt at læse om, hvad andre synes og gøre på en anden måde, end vi er vant til. Altså nu siger vi også min generation og din generation, Jens. Ja, det sidste jeg lige vil ind på konkret her, det er, at når I så laver et stillingsopslag, så skal denne her annonce, den skal jo altså skille sig ud, og i dag så ligner de nok rigtig meget hinanden, synes vi. Det har vi i hvert fald set, så vi søger en tandplejer, og det er noget med profylakse og instrukser og journalføring og så videre, ikke? Og det er måske lidt kedeligt. Så i stedet for at få en annonce om, hvor I fortæller en historie, hvor det selvfølgelig er omkring jer, om klinikken, hvad kan kandidaten forvente hos jer, og være visuel, altså brug billeder af jeres klinik, af teamet. Hvis det er en klinikassistent, og der skal indgå i et team af andre klinikassistenter, så kan det være, man også, der lægger man nogle billeder op der af kollegaerne.
Og gå lidt til kanten, vær lidt provokerende og måske sige, søger du bare et job, eller vil du gerne gøre en forskel, så er det her hos os. Og så måske mere end overveje faktisk, en kort video. Og det ved jeg godt, det kan I ikke måske lægge op alle steder, men hvis det er en annonce, der ligger online, så vil man godt kunne lægge en video ved. En kort video, hvor en medarbejder fortæller lidt om, hvorfor de bare elsker at arbejde hos jer. Det kan virkelig flytte noget. Det kunne fx være at fortælle om, hvordan vi værdsætter det her sociale, vi har, det fællesskab, vi har, de opgaver, man får lov til at lave, og hvordan at vi har det godt mellem kollegaerne. Så det er mine anbefalinger til jer. Ja, altså nu har I jo ligesom hørt om her, hvordan at I skal tiltrække de her unge talenter, om det så er primært Gen Z, men også de her yngre millennials, hvor man kan sige, det med at forstå dem, og det med at rekruttere dem og annoncere efter dem, det er jo kun begyndelsen, men det er jo også det næste skridt, det er at få fat i den rigtige kandidat. Men udfordringen ligger jo også i at vælge den rigtige kandidat, og bagefter få dem til at blive på jeres klinik. Og det, Jens, det er jo det, vi taler om på vores næste webinar den 25. februar. Og nøglen her er jo, at alt det, som de blev lovet i annonce- og rekrutteringsproces, det er rent faktisk også det, de får, når de starter. Så hvis det var fleksibilitet og udvikling og en fed kultur og så videre feedback, så skal man efterleve det. Og jeg ved, at det, som du rigtig kommer til at lægge vægt på at tale om, det er ansættelsessamtalen, det er kontrakt, onboarding, regelmæssig feedback, de her check-ins, denne her sparring, der sker. Så du kommer også ind på at være en synlig leder. Ja, det er jo en del af onboarding-processen, at man føler sig velkommen, og som vi har nævnt nogle gange her, at vi får folk sluset ind på den korrekte måde i den hverdag, i den klinikkultur, som vi har. Og man efterfølgende er der, lytter, berømt ord coaching, måske lidt for, men og så videre. Ikke? Ja. Så I har fået indblikket nu i fremtidens medarbejdere, hvordan I kan tiltrække dem. Vi ved, at det godt kan være en stor mundfuld selv at skulle arbejde med det her, og I har nogle unikke forhold på jeres klinikker, I har jeres udfordringer. Måske er det svært at få hjælp til det, måske har I heller ikke tiden. Og der vil vi sige, at der er vi klar. Vi tilbyder skræddersyet HR til jeres klinik, og vi har nogle gode hands-on værktøjer, som I kan få og bruge og lære at bruge. Så hvis I er nysgerrige og gerne vil høre lidt mere om, hvordan vi kan hjælpe, så må I meget gerne kontakte os. Og så vil jeg sige, at vi sender en lille opsummering ud fra mødet i dag. Og lige her nu, efter vi er færdige, så er vi på chatten, hvor vi vil besvare de spørgsmål, som I har skrevet til os, eller skriver. Så vi vil nu sige mange tak for i dag, og tak for jeres tid her. Og til dem af jer, der er på chatten eller har skrevet noget, så skriver vi svar på jeres spørgsmål. Tak.